Hej, mit navn er Frederik, og jeg er fra Outdoor Enterprise. Jeg står her med en af de helt store nyheder, nemlig Zago 90. Og det her, det er deres Quest Ultra Light. At riflen er let her, er virkelig en af de fede features her. Jeg har ingen problemer med at stå sådan her med den, og det skyldes helt klart den her carbonpibe, som riflen den kommer med. Det reducerer vægten helt enormt, uden at gå på kompromis med præcision eller holdbarhed af piben. Jeg har lige taget med en tur ud på lageret her, for når vi siger, at det er en ultra light riffel, så må vi også hellere vise det. Så den ryger en tur på vægten. Jeg holder så lidt vind, jeg overhovedet kan her, og vi ender på 3,5 kilo. Det her, det er en ultra light riffel. En af de super fede features her ved den her Zago riffel, det er, at den har altså mulighed for at justere aftræk og vægten, og det kan du gøre uden at skulle skille noget af. Der følger et værktøj med. Det sætter jeg herinde i, og så er der nogle forudbestemte huller. Når jeg drejer på møtrikken, klik, så er den der, så har jeg altså ændret aftrækkervægten på riflen. Det er altså en super fed feature. Og så kommer den med det her super fede ergonomiske skæfte. Så bare ved at trykke på en knap, så kan jeg justere både kindbude og kolbelængde. Den kommer også med gevind fra start af, ligesom den også kommer med sin Picatinny skinne her. Selve låsestolen her er sercoated, så det har også den her gode holdbarhed. En lille fed feature her ved magasinet, det er, at hvis jeg bare trykker på magasinknap, så sker der ikke rigtig noget. Jeg skal altså lige trykke den ind, og så kan jeg få magasinet ud. Og der kan man tænke, jamen er det ikke bøvlet, eller er det en fejl? Det er det bestemt ikke. Det er sådan, at magasinudløseren ikke kommer til at blive trykket, hvis man skal ud på jagten og have riflen til at hænge. Du har fortsat stadigvæk muligheden for at lade riflen oppefra. Ingen problem her. Balancepunktet, du siger selv, super fint, især fordi vi har magasinet, som flugter med skæfter dernede. Så man får ikke den her udfordring, der nogle gange er med, at man ikke kan få riflen længere frem, end til en eventuel magasinkant her. Den er altså vel afbalanceret. Skæftet er også lavet det her rough tech, som gør, at man har et godt grip ved det, og så synes jeg personligt, at farven er super fed. Riflen, jeg har foran mig her, det er en 6.5 Creedmoor, og det er den, vi lige har fået ind ad døren her. Vi har 308 på vej inden længe, så hvis du skal være en af de første, der skal have fingre i den her riffel i en af de her kaliber, så er det altså nu, du skal ned i jagtbutikken og være klar dernede.